Nå, lad os starte. For at det hele skal gøres muligt, så skal du selvfølgelig have Firefox. Den skal være installeret, og det kan godt være, at der er forskellige former for Firefox. Men de burde være nogenlunde ens alle sammen. Men det skal du selvfølgelig have installeret for, at du kan lave den her guide her. Så inden vi starter, så vil jeg godt lige vise dig noget. Bare for at gøre det hele lidt mere simpelt. Fordi jeg kommer ind på det, og så er det svært at vise på det nu på det tidspunkt. Men når jeg mener noget med Shift Tab, så er det den, der er længst ude på tastaturet. Den jeg viser her. Den skal du bruge på et tidspunkt, hvor du kun skal klikke på den én gang efterhånden, når jeg siger det. Control, det er den nede under, længere nede i bunden. Også ude, helt ude til venstre side af tastaturet. Den skal du holde nede på et tidspunkt flere gange undervejs i længere tid. Men det er ikke så svært, som man går og tror. Men de her to her, dem skal du simpelthen huske i hovedet nu. Control, det er nede ved venstre side af tastaturet. Og den Shift Tab heroppe. Du skal ikke gøre noget, det er ikke så svært. Lad os gå i gang. Går selvfølgelig bare ind via Firefox nu. Ind på treværen. Så går du bare ud på kortet, eller hvad som nu som helst. Du finder bare den by, du skal angribe. Og nu er vi så her. Det er den by her, jeg skal angribe, for eksempel, siger vi. Det er, ja, du ved, hvad jeg mener. Så i stedet for bare at klikke send tropper, så tager du den control tab, vi lige snakker om herude. Den der nede i venstre hjørne af tastaturet. Den holder du simpelthen bare nede nu. Når du har gjort det, så klikker du send tropper. Du holder stadigvæk control tabben nede. Så klikker du på send tropper. Så kan du se det heroppe. Der får du flere faner. Nu siger vi bare, at jeg skal sende 5 waves. Så klikker du lige. Du kan se, at du har 2 nu. 3, 4, 5. Nu har vi 5. Så slipper du control tab. Men du har jo sådan set kun 4 nu, kan du se. Herude. Men så går vi ind på den første igen. Det er jo også sådan set en treværensside. Så den klikker du også bare på, uden at holde control tab nede. Det vil sige, nu har du 5. Vi er stadigvæk ikke i det svære eller noget som helst. Så skal du selvfølgelig sørge for, at alle angreb er på normal. Det siger jo lidt sig selv. Nu kan du se her, vi har 1000 tropper. Nu siger vi 900. 320, det er hovedklineren jo. Og så siger vi 30. Så klikker du bare angreb normalt. Og bekræfter alt det der. Den her må du ikke klikke på endnu. Så går du videre. Du vælger hvad du vil have, de skal sigte efter og det. Den første fan, det er altid hovedklineren selvfølgelig. Som man plejer. Det gør man sikkert også inde på Chameleon. Når du kommer videre, så skal du selvfølgelig huske. Du har klikket, så du har 900 køller nu. Du kan jo ikke bare sige 1000 igen her. Du skal jo vide, hvad du har nu. Det vil sige, jeg har 160 tropper at gøre godt med af køller i hvert fald. Så jeg siger bare 30 nu. Og 30. Og klikker send igen, uden at klikke bekræft. Og siger bare tilfældig igen. Og går videre til min næste fan. Og siger 30 igen. 30. Og send, uden at sige bekræft. Og tilfældig. Og 30. Og 30. Og tilfældig igen. Så kigger du selvfølgelig alle sammen igennem, om de står korrekt. Og det kan jo godt være, at du vil have en breakkiller inde i nummer 4 eller nummer 5. Så gør man selvfølgelig bare det, hvis man har tropperne til det. Og alle sammen er perfekte. Så hvis du nu er her på den sidste, og du ved simpelthen, at du har gjort dem alle sammen, så klikker du selvfølgelig bare ind på den første igen. Men når du er
nede på den bagerste, så kan du bare lynhurtigt holde Control-tabben nede, og så klik på den der Shift-tab der. Det vil sige den der op. Hold Control nede og Shift-tabben. Hvis du gør det på den sidste her, så kommer du automatisk op på den første igen jo. Men nu skal vi være på den første, så når du har lavet dem alle sammen, kommer du op til den første igen. Så begynder det svære nu her. Så går du ind i filer. Det kan godt være, at det er lidt forskelligt fra computer til computer. Og hvad du har downloadet af Firefox. Men så går du ind, og så finder du arbejde offline. Der skal være en, der hedder arbejde offline. Den klikker du så på. Den der arbejde offline. Når du har gjort det, og klikker på den, så er der offline. Det vil sige, så er der sådan set ikke noget net på Firefox mere. Så den klikker du på bare en gang. Så nu er alle dine faner ude. Nu kommer det lidt svært. Nu er det, vi skal bruge den her ude på Paint igen. Du skal holde Control-tabben nede hele tiden nu. Og så skal du bruge den der Shift-tab der, jeg har vist deroppe. Så du holder Control-tabben nede nu. Og holder over bekræft. Så klik, og du skal selvfølgelig have den første fan heroppe. Ellers skal det hele være lige meget. Holder Control-tabben nede. Klikker bekræft. Bare en gang. Du skal stadigvæk holde Control-tabben nede. Så skal du ikke gå i panik eller noget, det behøver jeg ikke, og du skal ikke klikke prøv igen eller noget som helst. Så klikker du bare, mens du holder Control-tabben nede, på den der Shift-tab. Så kommer du til den næste. Hold stadigvæk Control-tabben nede. Og Shift-tabben skulle du kun trykke en gang på, så kom du til nummer 2. Så klikker du bekræft. Så klikker du en gang på Shift-tabben igen. Og det gør du så hele vejen igennem, mens du bare holder Control-tabben nede. Når du er dygtig, så kan man jo gøre det lynende hurtigt. Og hvis du kommer til at springe en over, jamen så er du jo bare sådan her hele tiden jo. Så kører den bare rundt sådan her. Så når du øver og skal have 20 waves ad gangen, eller sådan noget lignende, så bliver du bare ved med at holde Control nede, og bliver ved med at klikke Shift-knappen. Så kører du bare, og bliver bare ved med at klikke samtidig. Men vi skal så på den første igen, fordi der ved vi, at vi har hovedklikkeren. Så går du ind i filer igen. Så kan du se at arbejde offline. Den er jo ude for et V nu. Det vil sige, at den arbejder offline. Der skal vi have online igen. Så der klikker du lige en gang på. Nu kommer så det svære. Du højreklikker på musen over den første fan der, hvor du har hovedklineren. Du må ikke sige genindlæs fanblad. Det må du ikke det her om. Du skal ned og genindlæse alle fanblade. Fordi så får du alle fanbladene på samtidig. Og det er det du skal have. Så klikker du på den. Så kommer der noget for at vise denne side. Må Firefox sende informationer som gentager handling af søgning eller ordresbekræftelse som bliver udført tidligere. Det var det vi lige har gjort. Når du trykker på den her, så sender du wavesene. Jeg plejer efter at have opdateret og genlæst fanebladene, så plejer jeg at vente 3-4 sekunder, før jeg begynder at klikke gensend. Nu har jeg så ventet lidt længere nu, fordi så når den lige akkurat at få med de 5-6 waves der du skal have. Og så når den ikke at falde ned, hvis du venter et minuts tid eller noget. Fordi så når den, og der sker jo ikke noget på den side. Så jeg venter lige 3-4 sekunder. Og så plejer jeg at starte lidt fra. Og så begynder jeg simpelthen bare at klikke på musen så hurtigt jeg overhovedet kan. Der skal bare klikkes igennem så hurtigt. Nu hurtigere du klikker, nu hurtigere sender du wavesene. Så når du kommer ind på gensend, så begynder du at sende. Og der skal du ikke holde control nede eller noget som helst. Det er bare musen der skal gøre arbejde. Så sletter du selvfølgelig bare de 4 waves ud over den sidste der, eller den første du har. Det bestemmer du selv. Så går vi ned og kigger. Her, det sker nogle gange. Så ser du kun har sendt 2 waves. Det passer jo ikke helt. Så går du bare i oversigt og opdaterer en gang til, for du er jo online. Så er de 5 der. 1, 1, 1, 1, 2. Så sådan er det. Så simpelt er det sådan set.
Og man skal bare have ro i sindet. Så skal det nok gå, og du skal bare være hurtig på fingrene. Og når du øver, så... Ja, så er det altså line and net. Så kan du sende en helt cleaner, eller 5 cleaner ud på 10 minutter. Selvom du har 20 reels. Så nemt kan det være. Jeg håber det ja. Men du må endelig sige til, hvis den er besværlig.